Ej, min jakke. Ej, de slås altså på mig. Er I venner? Er I venner? Nej. Jo, kom her. Kom. Au! What the fuck? Det er ved med at bide mig. Du er lidt akavet, hva'? Du er lidt akavet. Hey. Nej, du får det ikke. Nej. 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 Jeg har lige fået det der af min bedstemor. Stop. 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 Så. Tror du, den forstår? Ikke bid mig. Ikke bid mig, please. Hej. Lad os se, hvad jeg har. Wow. Dude, hold lige op. Ikke pis på mig. Hey buddy. Hej, skatter. Hvad laver den derude? Den krasser i dit hår. Ready? Nej, ikke pis på den. Ikke pis, vel?